Tak for, at I kunne komme. Det har været en svær tid. Jeg har haft mange søvnløse nætter. Jeg mener... Din samvittighed må kraftigt være belastet, de store røvhul. Hvordan skulle jeg kunne holde den gående? Og skulle jeg holde den gående? For fanden var du blevet fyr, du er. Men jeg er kommet frem til, at nu må jeg stå frem og bekende. Gud fader i skuret, mand. Jeg er... Jeg er en falsk præst. Tænk at kunne fyre så mange løgnhistorier på så kort tid. Ja. Altså, i starten var det lidt sjov at løje. Det startede med små, finurlige tricks, eller... Ja. Men nu har det været konfirmationer, bryllupper, runde fødselsdage, og jeg bliver nødt til at stå frem nu. Jeg vil gerne undskylde mange gange. Jeg er Danmarks eneste uægte tryllepræst. Hvis du fastholder det for den største bagvandssag på halsen, der har været nogensinde. Tak.